Det ved jeg ikke. Skal jeg gå forrest? Jeg er SMG. Ja. Vi krydser højre her. Over mod Snavboks. Bjarne han er lige foran, han ikke? Hvad? Er det ikke Bjarne, der er lige der? Ja. Bjarne, sker der noget? Hvad siger du? Der er en tilbage i koret. Ja. Hvad siger du? Der er en lige herovre bag det. Ja. Ja, jeg ser ham. Modtaget. Jeg har set ham, Nikolaj. Jeg kan godt suppress ham herfra. Så Nikolaj. Det er modtaget. Fuck, det går langt med lavet. Jeg er klar igen. Sidst max. Han er lige bagpå. Der. Jeg ser ham.
en til venstre også. Ja. Kan du stå fast? Så rykker jeg op. Ja. Han er ramt, han er ramt! Ja, hun er ramt. Hvad siger du? Bag dækning derovre. Ja, det var ham. Hvad? Det var ham, vi skyder efter. Ja. Jeg kom lidt tættere på. Ja. Niklas, skal vi rykke videre her? Hjernerne. Ja, er det ikke lidt unfair det her? Ringe! Drenge, skal vi ikke lige trække os tilbage? Nej. Nikolaj, der kommer en op til din højre. Hvad? En mand lige ved Tønder med bunkeren der ved Krono. Op til falden!
Hånden op og stå død! To flag, de er jo lige oppe på vores Ja, de er sikre. Det kan være det, Bjørn. Stå! Vi skal bare op. Jeg har missilrampen. Det var jo ondt. Nå. Der er 2 hernede af. Jeg har kontakt lige her fremme. Yes. Men magasinet var ikke lige helt oppe, kunne jeg mærke. Pist, han fløj lige til venstre derhenne for inden.
Det ved jeg godt, det er ham jeg skyder efter. Gren. De lortegrene. Det er modtaget. Yes, fik ham.